Ja, her har vi et kort over Brasilien. Det er et rigtig, rigtig stort land. Jeg ved ikke helt, hvor stort det er, men det er stort. Og her der har vi en region, der hedder Nordeste. Heroppe er der et område, der hedder Amazonas. Der bor ikke så mange. Her i midten er der central. Der bor heller ikke så mange. Det er hjulpet efter man i 60'erne lavede Brasilia, en hovedstad. Og grunden til, at der ikke bor så mange, fordi de ligger bag højlandet. Det ligger bag højlandet, der ligger herude, så det vil sige, at der er lidt tørt og goldt, og ja, der er ikke særlig attraktivt. Herude, der ligger Østcentret, måske hedder det, sådan noget lignende. Og der bor rigtig mange. Det var også der, hvor den tidligere hovedstad lå. Der er her ved Rio de Janeiro. Og det er også det område, hvor der bor flest oprindelige brasilianere. Jeps. Og så har vi herover, der har vi Vestcentret. Det er heller ikke så meget interessant at snakke om. Så hernede har vi syd. Og i den sydlige del, det er der bor flest europæere. Der bor flest europæere, ja. Måske også fordi der ikke er så varmt, så det kan europæerne godt holde ud, fordi ekvator går faktisk heroppe. Så vi befinder os også nede i et subtropisk klima. Det kan europæere rigtig godt lide, for det er vi vant til. Eller nogle er vant til det, ikke også nordboere, men det er en helt anden snak. Frem for resten af Brasilien faktisk ligger i et tropisk klima. Ja, og heroppe der bor der rigtig mange vestafrikanere, fordi de har arbejdet som slaver i sukkerrørsplantager, som der ligger her ud til kysten. Og som man kan se, så ligger rigtig mange af byerne, de ligger langs kysten. Og det er jo fordi, at der har været godt klima og nemt at afsætte varer. Og ja, så skal vi sige done? Tak for lige høre, fordi jeg